Så er det buejagtsweekend 2016. Med lidt mandefald. Men så må vi... så må vi tre jo klare mosten. Og det er tre gange Botex BTX i år. Og så har jeg købt sådan en ATV, så vi har noget at stå og skifte lue, når vi skal kigge på buer. Ja. Den er god som bord, sådan en. Men vi har alle set dyr til morgen. Og vi er også alle tre blevet bustet til morgen. Og jeg har set tre har derudover, og en snæppe. Så, men der var dyr i skoven i hvert fald. Det er der heldigvis. Hvor mange har du set, Torkel, eller hørt? Jamen, jeg har set en 3-4 stykker og hørt lige så mange. Ja. Der er to. Den vi så. Og Mickey har haft en enkelt. Og en ekstra. Ja. Det er så udsigt service fra Danis. Mikke, han er kommet til Læsø for at skifte min loopsnor. Jeg havde ikke andet. Jeg mangler faktisk bare et eller andet at... Og træk med. Ja. Nej, og den er gul og flot. Det finder noget. Det var bare et dårligt skud. Ja, det var det da. Der var heftig aktivitet på Germeren i går ved 4-tiden. Okay. Det sidder 30-40 meter fra stien. Og så var der et dyr her 10 minutter i øvrigt også. Lam, og der har de resten nok været med. Og så var der dyr både i nat og i går. Og... Ja. Så der sker noget derinde. Jeg tror, vi skal have en mandag ind i aften. Så der måske vinde. En der, en og en ude i Kongestien. Ja, og en hjemme. Så prøver vi den der i stedet for Mikkels Tårn. Det kan være, de bare går længere heroppe. Ja. Så det er planen indtil videre. Jeps. Er det koldt? Lidt. Det er frisk. Jeg sad i en time, der kravlede ind i bilen. Hvor satan, mand. Jeg sad i hjørnestien, og der blæste bare ret ind i sylten af mig. Og så da jeg gik ud og skulle over broen, så bustede jeg selvfølgelig den rå, der ligger der i hjørnet. Ja, selvfølgelig. Så. Men jeg har en plan ude. En god plan, for nu er jeg ikke gået ind i stykke. Prøv at vi lige at trykke det her, når vi er et. Har du set noget? Der var to dyr klokken 7:30. Der gik en rå og et lam, de gik hen i det der lave bevoksning, ja. Noget kål eller noget, der var plantet, ja. Derhen. De gik så ud, og så gik de om i hjørnet. Og den var forsvandt. Ja. Og så lige nu her for 10 minutter siden, der havde jeg lige nogen, der løb bagud. Nå. Har de lugtet der nok? Ja. Mindre mig, det er meget nød, ja. Ja. Men de, jeg kunne se, jeg kunne høre noget puslen sådan 30-40 meter inde. Ja. Og så, så vendte jeg mig om, så kunne jeg ikke se noget. Lænede mod til siden, så blev vi lige den vej ud af. Nå, ud over marken? Ja, bagud af stykket der. Ja, okay. Du sad her i hjørnet? Ja. Ja. Gud, har du set Mickey? Nej. Nej, han ligger nok og sover. Ja, han er jo der, han er der henne et eller andet sted. Ja, jeg ved ikke. Eller har du hentet ham? Nej, jeg har ikke. Jeg kan lige skrive til ham. Ja. Jeg trykkede dem lige op til mig. Jeg kom lige lovlig hurtigt forbi. Er det det eneste, du har set? Ja. Godt sagt. Jeg kørte lige om på plads. Yes. Jeg har været bag og har hele tiden dyr. Nå. Har du kunnet høre dem, eller hvad? Ja, jeg kunne høre noget pludselig, i hvert fald flere gange.
Skal vi åbne på bøllerne? Ja, det kan jeg godt. Nu tager vi lige lidt til mig. Vi skal ikke have så meget. Ja. Og jeg er nok fedt her. Dem kommer ellers og spiser med. Der er jo kun også 3. Der er kun også 3 til alt det der. Har der fået en appetit af at og fryse? Ja, ja, jo. Nu stinger de jo nok koldt. Den der holdt buen. Så må jeg godt nok sidde og arbejde. Jeg lagde buen på kanten af tårnet, og så sad jeg bare med hænderne i lommen. Jeg hang bare derom af. Så jeg støbte mig, hvis man så hørte lidt. Igen med gode sager, det der. Skal man lige overstå i vindsviden, så man lige får duften af bacon også. Ja, der kommer til at lugte af bacon. Det må jo være tilbage. Det er faktisk lettere at styre varmen, end jeg er på for en hul. Ja. Jeg kan mærke, at den her kaffe er bare lunere. Ja. Kommer der dyr? 6'erne. Han gik lige derinde, da jeg kom. 6'erne? Ja, det er så ikke trykker, så de kan hoppe den bare lige hen ved højde der. Ja. Lager han sig. Tænker jeg, yes, når du skal begynde at trykke rundt, lige det du kommer ind igennem, så får han dårlig vind, så stikker han af den vej udover. Han er stor, ikke også? Fanden er nede med stor. Nej, det var bare det, da jeg så ham, det var lige for hele, var. Ja. Så var det ham, der bør slå rundt herinde i morges, jeg hørte, det jeg gik ud her. Så bøv den noget lige her. Hvis man, der er en, der har siddet i stigen derinde. Ja. Og har haft 5 meter. Så har du mast ham, da du gik ind. Det har jeg nok. Nej, altså, så er du ikke kunne komme ind til stien, det tror jeg ikke på. Nej, jeg kunne komme ind til stien, han gik lige derinde. Ja. Altså, han stod hen ved det store mørke træ derhenne. Ja. Så gik han lige forbi stien, så der er han til det. Så havde han mærket, at I gik på plads, eller Mikke gik på plads derovre? Ja. Lagde han sig bare ned derude? Så gik han hen, så lagde han sig hen i det der kvadrat der. Du kunne ikke have pyret sig ham? Jeg turde ikke. Nej. Jeg turde ikke, fordi det var også fint nok, hvis... vinden den kom med nogle pust. Det var også fint nok, hvis... Men nu, jeg var helt oppe i hjørnet der. Ja. Men hvis han har mærket, så han har gået herned, så er det jo fint nok. Jamen det var det, jeg satte på, for jeg tænkte, jamen fint nok, hvis du går den der vej rundt og trykker. Hvis jeg er heldig, så trykker han den her vej ned. Ja. Det var jeg altså ikke den her gang. Nej. Nej, men jeg ved godt, han bor her. Han er fandet ude med god råpæn. Ja, det er en god sekser. Ja, det er det. Er jeg venter med at udgive den her film til jagtsæsonen, den er slut, eller jeg har skudt ham. Ja. Kan I se noget? Der er en buk gået på 20 meter. Jeg skulle lige til at trække på dem, tænkte, hov, der var noget med gaffelbukken. Der var noget med en gaffelbukken. Der var med kikkert. Ej, du har pis. Ja. Kom her, gang. Du har ikke set noget? Han kom ud, og han hoppet ud lige af det hul derovre bag ved jordskokken derovre. Ja. Og hoppede han ud i de der ligger nede derhen. Ja. Og så stod han der og fourageret, og så... Hvorfor er det ikke sexier? Men det var frisk at sidde der. Ja, det var pænt ja. Frisk. Jeg skulle have sat alle andre steder, end der, hvor jeg sad. Rigtigt. Jeg kravlede op i træet. Ja. Så gik der en halv time, så kom der bare en råg rundt, hvor der tog Mikis tårn i øjnene af. Jeg skal derhen. Så gik hun bare styrt lige ret på tårnet. Der er 2 træer, jeg kan sidde i. Ja. Så tog jeg det inderst. Havde jeg sat i det yder, så kom hun, havde hun kommet på 6 meter. Tog det inderst, så styrte hun bare Mikis tårn, så kom hun ind i vinden af mig. Så gik hun ret væk ned til naboen, så gik hun i skælde ned ved ham, helt ved haven, forbi. Der var jeg åbenbart ikke farlig ned. Så gik hun til Mikis tårn. Så da solen gik ned, gik jeg lige hos naboens mark, der hoppede de der 2 lam ud lige fra stien af. Ja. Lige ude fra vores stien af, der hoppede de lige ude på mark, naboens mark gik ud i kartoflerne. Tænkte jeg, så kunne jeg også bare sætte stien og skudde ind. Satans lort. Ja, jeg er ikke altid nemt at gøre. Nå, vi er bare uheldige. Ja. Det må man sige. Det er ikke andet.
Jeg er bare lige timed. Ja, eller heldig. Du er ikke natteblind uden dine knækkede briller, vel? Hvad? Du er ikke natteblind uden dine knækkede briller. Nej, jeg er ikke natteblind. Jeg følger ham hjem. Jeg var heldig, at jeg ikke skød gaffelbukken. Ja. Jeg siger så meget, at jeg kan ikke læse rigtigt, når jeg skriver beskeder. Det er typisk, når det er ham, vi ikke vil skyde, så er det ham, der kommer. Ja, ja, ja. Sådan det. Sådan det. Det vil vi prøve for. Torkel har ikke set noget i dag af den vand. Og jeg var også gennemblødt. To snæpper en fasan. Ja, jeg var gennemblødt efter 20 minutter. Men Mikke, han har været rigtig i vælten. Han var for utålmodig. Han gik fra tårnen 5 minutter for tidligt. Torkel, du sagde, at det kom 5 over 9. Kom lige så 10 minutter over 9, det er. Det er hans Jørgen, der sagde, at det kom rundt om, kvart i 9. Og været rundt omkring Mikke efter, han var gået ned. Så. Synes, sådan kan det gå. Ja, det er rundt. Ja. Få et skud til den. Da jeg er 20 meter fra skurvognen, da jeg var på rundt med et stort lam, så løb de ret igennem fars have lige foran vinduerne og huset. Rundt ned i skoven, ned i Sønderborg, så gik jeg derned, men uden at komme ja, til dem. Det lam, vi trykkede derind, det var det, der kom blæsende ud af 30 sekunder, før du kom ud også. Ja, men der, jeg trakkede på lam her også. Jamen, det har nok været det. Men det løb den vej der. Det forsvandt den over. Okay. Ved grillhytten. Så der er en to lam, og så har vi en med stort lam. Ja. Pas med, så bliver sådan. Det vil bare ikke lykkes. 2016. Den her, den var sætter med tæt på den her. Ja, den var. Der var ved at. Men jeg havde pulsen op og ringe, da jeg gik og stod helt stille. Ja, da. Vi prøver igen til næste år. Nej, ikke alt for. Vi gav det en chance. Ja. Alle marginalerne var ikke på vores. Det var værd at fandme eller ikke? Nej, om der kan man vel dårligt nok kalde marginal.